Hej, jeg hedder Gitte, det er mig, der står bag i bloggen Noget i Orden hos Bagenørden. Dejligt, du ser med her. I dag der har jeg taget en lille ting med til dig, eller rettere sagt en stor ting. Det er faktisk min Rømertop stegetue, som jeg er rigtig, rigtig glad for. En stegeså, der er lavet af rødlærer, og det smarte det er, at inden du så tilbereder maden i den, så sætter du den i blød i vand. Og vandet, den så suger, det afgives til maden senere i løbet af tilberedningsprocessen. Det smarte også ved en stegeså, det er, at maden den passer sig selv. Sådan set. Du skal ikke stå og holde øje med en gryde, og ikke holde øje med, der noget, der brænder på en pande. Maden bliver sat ind om morgenen, for eksempel, så kan du tage på skovtur, og når I så kommer hjem, så er maden serveret. Det er rigtig smart at lave mad i en stegeså, fordi maden den bliver totalt lækker, og den bevarer også saft og kraft og vitaminer faktisk. Og så er det smarte jo også, at alt bliver færdigt i et af samme fad. Det kan jeg jo rigtig, rigtig godt lide. Du har måske allerede luret, at jeg er totalt fan af simmerretter på bloggen, men jeg elsker altså bare min stegeså. Så ønsk dig en julegave, og hvis det er, at du slet ikke kan vente, så kan du bruge din stegegryde, du sætter i ovnen med en grydelåg på. Det fungerer næsten lige så godt. Men gå ind og find alle de rigtig gode opskrifter til stegeså og bliv inspireret. Jeg håber, du kan bruge dem. Ha' det godt!